høj derude. Der er altså et hav af fisk derude, som vi skal lære. I skal lære både, hvordan man skærer dem, hvordan de ser ud, hvordan man tilbereder alle de forskellige fantastiske, dejlige fisk, vi har i vores kære land, Danmark. Ja tak. Knurhanen. Fantastisk fisk. Prøv lige at se her. Det er jo en drabefisk. Den knurrer, når den kommer op over vandet. Og det er altså sådan en, når du ser fiskehandleren, han har sådan en her, så køb den da, for guds skyld, fordi det er verdensklasse. Du kan tage den, som den er helt, lige få den renset bag i ovnen. Du kan tage den i filet, men det, jeg synes, der er allerbedst ved den, det er faktisk at få den flået. Og det får man bare lige fiskehandleren til, hvis man ikke selv vil stå med det her derhjemme. Men man skal op i ryggraden, ned igennem der, og så laver man faktisk sådan et flot buk tilbage der. Og så simpelthen trækker det hele ned. Så har du lige det der væk. Så har du, prøv at se her, fuldstændig mageløst. Skinnen er væk, kødet det sidder på benene, så du får stadig smagen ud af benene. Godt med frisk urter om, en kødsnor, og så et par smørklatter ovenpå, ind i ovnen og bag. Så det her, det er altså verdensklasse. Det fås faktisk næsten ikke bedre. Ja tak.